Leila spørger, hvordan man laver fedtfattige indbagt mørbrad. Det er der mange andre, der også gerne vil vide noget om. Indbagt mørbrad er normalt rullet butterdej, og butterdej er jo fuld af smør, så at lave en fedtfattig indbagt mørbrad er ikke den nemmeste opgave. Men jeg vil gøre forsøg alligevel. Så krydder jeg min oksemørbrad med salt og peber. Begge sider. Kommer den over på en varm stegepande. Det skal være rigtig dejligt varm. Og så prøver jeg faktisk at brune den, så den får 4 sider. Så får du brunet den hele vejen rundt. Og så sørger vi lige for at tage endestykket også. Så lægger jeg et lille snit gennem mørbraden her. Ikke hele vejen igennem, men sådan lige lidt næsten halvvejs igennem. Inde i snittet her lægger jeg en creme lavet på markchampignon, finhakket skalotteløg og finhakket hvidløg. Det sorterer jeg i en gryde, indtil der næsten ikke er noget væde tilbage. Tilsætter en knor fond du chef okse, som lige giver den sidste forskel og den afgørende smagsnuance, så det ikke bare er champignonsmagen, der bliver fremhævet. Så lukker jeg mørbraden pænt, så vi ligesom sørger for, at svampecremen ligger inde i midten. Så lægger jeg skiver af serrano-skinke. Tager jeg min mørbrad, lægger ovenpå og ruller den ind. Så har vi det fedtfattige indslag her i retten. Butterdejen er jo fuld af smør, hvilket jo gør, at den er knap så fedtfattig. Så jeg har valgt at bruge brikdej, også kaldet forårsrulledej, som jo også er lavet på hvedemel, men fuldstændig uden smør. Imellem forårsrulledejen her, for at ligesom få den til at hænge sammen, pensler jeg med stift pisket æggehvider, og så tager jeg simpelthen min mørbrad og ruller ind i forårsrulledejen. Så tager vi vores lille oksemørbrad her, lavet næsten som en forårsrulle, bruner den på alle siderne og giver den lige 10 minutter i ovnen. Men den skal brunes på alle sider, og der må godt være godt med oliepande. Det tager vi altså fra bagefter. Indbagt mørbrad, fedtfattig model med forårsrulledej, lidt champignon og lidt parmaskinke. Server den eventuelt med en Knorr whiskysauce til. Alle opskrifter og gode råd kan læses her på Knorrs Facebook-side, hvor du også kan finde information omkring mål og vægt og stegetider. Rigtig god fornøjelse.